nedlæggelsen på Teknisk Kollegium nummer 2. Og dermed markerer vi en række vigtige ting her i forhold til de bynære havnearealer, i forhold til byens udvikling, og også i forhold til, hvordan vi tager imod de unge mennesker her i Aarhus. I forhold til de bynære havnearealer, fordi selvom det er iskoldt udenfor, så fornemmer man nu, at det lysner, og det er mildere i forhold til at få investeringer, i forhold til at få gang i byggeriet hernede. Inden for de seneste uger og måneder, der har Laura og jeg nærmest haft fast kontor hernede, sådan at det har været det ene gode tiltag efter det andet, som vi har fået lov at sætte spaden i jorden på, og også fået lov at lægge grundsten i forhold til. Og det fortæller jo så historien om, at der er fuld gang i arealerne hernede fra havnen.